Det var da vildt, vildt, vildt. Velkommen til en hyggedag, ikke? Jo, det bliver så hyggeligt. Så hyggeligt. Kom lige med. Du er altid dernede, faktisk. Kan man se mig? Ja, man kan lige spotte dit face. Det, der foregår nu, det er, at jeg er kommet hjem i hytten igen. Jeg har lige været i Bruxelles. Lidt random. Jeg har jo været en tur, hvor at vi har været nede og snakket en masse politik, og egentlig finde ud af, hvad der foregår i EU. Det, der er fedt ved, at han har været i Bruxelles på den her tur, det er, at i morgen, der skal han i Godmorgen Danmark, og jeg skal med. Det kommer I med til i den her vlog. Nå. Mm. Men i dag, hvad dato er det, og hvad er klokken? Det er den 11. Klokken er 11:24. Gud, den er også meget, så. Ja, så vi skal i sving, fordi i dag bliver en ret sjov en af slagsen igen. Lige om lidt, når Nat har været i bad og gjort sig klar, så skal vi først i nogle genbrugsbutikker, fordi jeg mangler en stor oversize hvid skjorte, så vil jeg gerne have et sort slips. Ja. Så det skal vi på jagt efter i dag, og jeg tror, vi skal i Elitkøb. Ja. Der har jeg aldrig været. Ja, tænker vi tager i Elitkøb. Men jeg ved ikke helt, hvordan man kommer derud. Det må vi lige finde ud af. Det finder vi ud af. Bagefter så skal vi til et ret spændende event, som man ikke rigtig ved noget om. Mm. Fordi at vi alle sammen blev inviteret med en hemmelig invitation, og det er noget åbenbart en stor attraktion i København. Noget nyt, ja. Så det er røvspændende, hvad det er for noget. Det er åbenbart med festtøj. Ja, så vi skal være fine i tøjet, hvilket jeg synes er lidt sjovt, når man ikke aner, hvad man skal. Og ellers så må vi jo bare tage dagen, som den kommer. Ja, så skal vi bare hygge os, ligesom vi plejer. Det kan være, at vi skal på burgerkoncept også. Ej, ved du hvad jeg tænkte på i går, da jeg ikke kunne sove? Nej. Så tænkte jeg, at jeg gad faktisk godt lave en mukbang med dig. Ja. Hvor vi bare sidder ved og snakker og så finder på nogle emner-agtigt. Like videoen, hvis I gerne vil have en mukbang. Ja. Følg med på den her vlog. Vi ses. Hold da op. Så har jeg været i bad. Det var godt nok dejligt. Jeg er så spændt på, hvad det er for et arrangement, vi skal have senere. Der står bare i invitationen, at det er en ny attraktion i København. Og det er det eneste, der står ud over, at man skal have fint tøj på-agtigt. Og jeg ved, at Rasmus Lindberg også kommer, så det er pisse hyggeligt. Det er så vildt, hvordan man virkelig bliver influeret af TikTok. Hvis man kigger på, hvad for nogle produkter folk de bruger alle vegne, så er det rent TikTok. Og nu hvor vi snakker om TikTok, så prøver jeg jo pt. At være meget aktiv derinde. Så I kan jo lige gå ind og følge med, hvis I ikke gør det i forvejen. Ikke fordi det er noget, wow, jeg lægger ud. Jeg lægger faktisk bare det ud, jeg lige sådan har lyst til. Men jeg synes, det er ret sjovt, når man lige sådan fanger, hvad det medie egentlig kan. Så gå ind og følge med, hvis I har lyst. Nu taler jeg bare for at tale, så nu smutter jeg lige, og så ses vi, når jeg er klar. Hej skønne. Godt nok sin tid. Synes du? Nu skal jeg lige gøre den der video færdig, sender sted. Det tager et sekund. Nå, så bliver det ikke nu. Okay. Så er der sket det, at jeg er blevet klar som den første her i butikken. Og så er det bare et sted, jeg har fundet ud af, at vi skal med S-toget. Og det kører hele vejen, så det er en gave. Nu er det på med den her bag. Så tror jeg lige, at jeg vil prøve den her lille lip oil. Hold op. Watermelon sugar high. Er det dig? Det er i hvert fald duften her, og smagen. Jeg kan lige hurtigt have noget ansigt her. Jeg er tørrest-agtig. Ja, du er også ved at blive gammel. Du knager og knirker og... Knager og rynkerne vælter frem og alt er lort. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Fire huer har du at vælge imellem. Uhul! Jeg synes den grønne. Den her? Ja. Jeg synes den er så nice. Prøv at tænke, jeg fik den af min onkel, der var 5. Gjorde du? Ja. Den er god. Det bliver det. Vi er endelig kommet ud af døren, og nu sidder vi i S-toget. Og det er lige gået op for os, at vi faktisk er ret sultne. Så vi må finde et eller andet grab and go, fordi vi har ikke 1000 timer at gøre godt med. Men det er spændende, om de har et slips. Ralle, han vil gerne have et slips. Sort slips, hvid skjorte. What a fan. Ja. Sådan. Det er så godt, du købte det. Wow, du bruger jo ikke andet. Vi skal ved Svanemøllen. Det er ikke et sted, vi bevæger os så meget. Fuck, du har blå øjne der. Prøv lige at kigge op. Nej, herop. Ja, prøv at se. Hold da op. Men jeg er ikke blå øjne, jeg er grøn øjne. Ja. Hvor jeg er henne? Ja. Sådan noget. Nå, vi skal ind nu. Velkommen til Lidl. Så går vi ind. Turen går selvfølgelig direkte ind i bageovnen. Der. Ej, de er så gode. Den skal du have eller? Se dem her. De her, de er nye, føler jeg, i Lidl, og de er så foderen. Paul fra Lidl. Jeg skal have sådan en her. Det er en slags smoothie, og den er så god. Så skal jeg have et pølsehorn, og så sådan en stang, som jeg viste lige før. Og hvad skal du have, Rasmus? Jeg skal have en focaccia, eller hvad de hedder, pølsehorn og en KitKat. Og de der tips, de minder mig om Rasmus Lindberg nu. Ja. American Grill. Nu er det ud, og så er det Elitkøb, eller Lidkøb. Jeg har lige fattet, hvad det hed. Jeg synes faktisk, det er et dårligt navn. Hvis I ser med, så skift det, fordi det er et ekstremt ringe navn. Ja. Ej, 2 kroner. Jolly. Det er jo lige ved, man lige skal tage sådan en bare et tas. Ja, det tror jeg også lige, vi skal købe mad. Det skal jeg have. Så har vi nået frem. Spændende. Meget. Vi har lige sat os her udenfor for lige at spise færdigt, så man ikke går og sviner derinde. Og nu skal du lige lave en taste test på den her. Den er så god. Det er med ananas, melon, mango og passionsfrugt. Mums. Ikke? Den smager soleo-is. Den smager så godt. Vi er kommet ind nu, og jeg skal have den her.
Det er lige mig. De er også meget søde, hvis man havde et kolonihave til krydderier. Ah, ja, og der er mange af dem. Jeg skal ikke have den her, det var bare for sjov. Kunne godt se det. Kunne du se mig i den? Ja, det er hvad jeg kalder tidskrumhandsk. Ej. No. Ej, de er flotte dem her. Ja, de er jo nok vildt flotte. Hvad størrelse er det? Dem kan jeg aldrig passe. Udvalget af herreting her i Bixen er meget småt. Og vi har allerede kigget det hele igennem, så det er ikke så godt. Der har ikke været noget. Vi ser lige på, om der er andre genbrugsbutikker, fordi det her det var nok ikke lige noget, vi kunne bruge til nu. Det er sagt op for. Nej. Hold da op. De er vilde dem her. Jeg tror, jeg er en motorcykelstøvle. Ja, det skal jeg love for. Wow. Ej, den her havde jeg, da jeg var lille. Ej, Benner. Kan du huske den? Det synes jeg var. Det gør hun. Skriv til mig, hvis du kan huske den her. Fordi den var vores liv, føler jeg. Til hvad? Når man fik gæster. Til at lave en punch? Nej, ja. Den er også blevet til salat. Hold da op, en stor salat, du skal lave. Det, der er så hyggeligt herinde, det er, at de har sådan en lille café-agtigt område. Så bliver der researchet. Vi har siddet her ret længe, fordi vi lige har arbejdet lidt begge to. Men nu skal vi videre. Vi kunne godt blive siddet længere, hvis vi havde tid. Hvis vi havde tid, så havde vi... Altså, man sidder godt i de her stole. Nå, men vi har fundet en genbrugsbutik, der ligger 7 minutter herfra. Og det er sådan en, I ved, de der kirkens korsær-agtige nogle. Så vi tror, at de har måske nogle lidt billigere og bedre ting på en gang. I skal vide en ting om Ralle, og det er, hver gang han åbner en dåse, så sidder kapslen sådan her opad. Og jeg kan det ikke. Jeg har lagt mærke til det altid. Al den tid, jeg har kendt ham. Må jeg lige se ordentligt. Den har jeg sgu da prøvet. Jeg har prøvet den inde i Monkey, du var med. Nej, Weekday. Ja, der står så også den på Weekday, så det er rigtig godt. Ej, den er så flot. Ekstra small. Det er måske lige... Se, hvor flot. Den er altså fin. Nu går vi. Vi er kommet ind i den næste, og det er hurtigt ind, hurtigt ud, fordi vi har allerede kigget det hele igennem. Og der er ingenting. Hvad skal du have? Rolle har fundet én ting, han vil have. Og det er et cigaretetui. Så kender man ham igen. Sådan her ser det ud indeni. Det her det er sådan en rigtig hyggegenbrug, hvor der sidder en masse ældre og drikker kaffe. Det er sådan noget, jeg kan lide. Det kunne jeg godt se mig selv, når jeg bliver ældre og sidder sådan i en genbrug. Vi har besluttet, at vi skal ind til København K, ind i Indre, for at se, hvad de har derinde. Så er vi simpelthen kommet ind, og butikken hedder København K og ligger i København K. Spændende, jeg har aldrig været her før. Men det har far til Bo. Altså nu er vi ude efter nogle slips, og der skal jeg love for. De har en hel tribune, skulle jeg til at sige, fyldt med slips. Så hopper han rundt dernede. Ej, hvor har de meget. Mit outfit i dag. Den her er faktisk ret sej. Brun sag. Lang. Det er godt nok noget fresh musik, de kører med herinde. Hold da op. Gang i Bixen. Der var heller ikke held i sprøjten inde i den butik. Så nu går vi videre. Der ligger en masse forskellige i den her gade, så vi kigger bare lige lidt rundt omkring. Sådan. Hvad skal det til dig? Et lille glas mælk til kaffen. Hvad er det der? Frikadeller? Om det er frikadeller til kaffen. Det ligner en dunser. Han fandt ikke det tøj, han gik efter, og nu har vi været land og rige rundt, så nu har vi valgt at sætte os her i stedet for bare at nyde livet. Så skal vi også snart tage hjem af for at gøre os klar, fordi at vi skal være der om ikke særlig mange timer, og... Kan du tage et billede af det her? Ja. Jeg skal lige tage et billede af det her. Klokken er 15, vi skal være der om 2 timer. Nej, men du er også tidsoptimist. Hvorfra, siger du? Sådan opfra, så man også skal finde en spuk. Nu skal jeg lige tage et billede. Hej. Det ligner lidt frikadeller, og så kan man sige, hvad man vil. Men nu er det kaffetid, og vi sidder på Next Door. Det er faktisk en af de hyggeligste gader, synes jeg. Jeg føler, der er sådan lidt sydpå vibe. Jeg er sådan lidt på ferie. Han er lige travlt med et billede her med baggrunden. Det er faktisk virkelig et godt billede. Wow! Så gør man det. Nå, men nu vil vores ting, det er sådan her. Folk giver nok i mig, at vi er sådan her. Når tingene er ekstremt godt, så får vi lige... Så giver det tommel nok. Nå, men nu vil vi lige sidde her og nyde en kaffe, og så skal vi snart hjem. Så vi ses bare derhjemme. Så vi ses bare derhjemme, ikke? Jo. Okay. Jeg vil lynhurtigt fortælle, at vi er kommet hjem. Jeg er i gang med at gøre mig... lige ned for det her. Jeg er lige i gang med at refresh my makeup. Vi skal ud af døren om 2 sekunder. Og Ralle han ligger lige og lurer den lidt. Nu vil han tage i bad. Typisk ham. Men jeg ved ikke om man kan fornemme det, men jeg har lige krabbet mit hår lidt med det her krabbejern fra Nikma, som jeg elsker. Jeg bruger det faktisk ret tit. Selvom jeg har en smule naturlige krøller, så synes jeg alligevel lige, at det gør noget for garnet. Nu sidder jeg bare lige og fyrer lidt bronzer i mit ansigt, fordi at jeg simpelthen synes, jeg er så bleg. Så det er det, der kommer til at ske nu. Og udover det, så har jeg simpelthen valgt at tage den her meget flotte top på endnu en gang. Det er kun anden gang, jeg har den på. Men stadig, jeg har næsten lige haft på. Vi har fået at vide, at man skal komme i fint tøj, og så tænkte jeg sådan, hvad er det fineste, jeg har? Og så synes jeg, at den her, den er ekstremt flot. Kan du se, at jeg krøllet hår? Hold da kæft, er der en, der skal ud og score? Skal jeg være din wingman? Nej, tak. Kender du det program? Nej, må det godt komme med? Du må gerne sige, at jeg måske... Jamen, hvordan skal jeg lige snu det ind? Tid til en lille storytime. Nej, jeg tror sgu ikke, det må komme med. Nej, det tænker jeg er lidt bange. Også. Du har heller ikke tid. Løb. Ej, nu styrer du dig. Jeg skal først ud og skide. Ej, det har du tid til. Du skal gå nu i bad.
Jamen, jeg vil gerne komme til tiden. Er det unormalt, eller hvad? Men ellers så går jeg bare uden dig. Okay, inden jeg lige slukker, så vil jeg lige prøve den her på kamera. Det er en meget pink lilleagtig lipgloss. Den dufter. Hold da op. Altså, jeg synes virkelig, det er flot at have læbeprodukter på, men jeg er faktisk ikke så god til følelsen af det. Det kommer til at lyde lidt mærkeligt, men det skal være ret tørt, før jeg sådan kan holde det ud. Den er virkelig flot, den her. Nu er jeg den, der er klar til at gå, og jeg har valgt at tage den her med. For jeg synes, den er røv nice, og fordi at jeg er helt sort i mit outfit. Altså, fra top til to. Så den her, den pepper det lige lidt op. Det kan jeg lide. Vi skulle have gået for 10 minutter siden. Er du ved at skifte tøj nu? Hygge. Vi er endelig kommet ud af døren, ligesom resten af København. Hold da op, der er meget god trafik. Vi skal alle sammen til det samme som os. Jeg er spændt på, hvad det er nu. Rigtig spændt. Og så jeg. Det eneste, vi ved, det er, at det ligger nede på strået. Og det er hemmeligt. Og det er hemmeligt. Men nu er vi i hvert fald på vej. Vi har fundet en masse mennesker, vi kender. Og nu er der nogen, der kalder. Ja, vi løber ind. Eller jeg løber ind. Skal du ikke med? Hej, vloggen. Det starter allerede spændende ud, det her. Prøv at kigge på den her rulletræk. Total klub. Hvad sker der så, når vi går herind? Hvad er det her? Vi har lige været derinde, og det er muligt at vlogge derinde, fordi at der er så mange mennesker, der er høj musik, og der er hyggeligt. Men hvordan skal man lige forklare, hvad det er? Det er noget med illusioner, og så alt muligt. Man kan se alt muligt, der forvirrer en. Ja. Helt vildt. Og så kan man tage nogle billeder og have det grineren. Vi har fået sådan nogle drinks allerede. Og den her, den er ret god. Den smager af sommer. Så det er det, jeg har at sige. Nat, er du klar? Ja, og så bare ind. Ja, først her, så er det klar. Helt ind med hovedet også. Kan vi lige se, hvad der sker herovre? Hold da op, en skæv babs. Hold da op. Dine patter er helt skæve. Vi er lige gået ind i 7-Eleven for at få noget aftensmad, fordi det har vi jo ikke fået. Vi har købt et pølsehorn, og jeg skal have en fransk. Med det hvad i? Med fransk dressing og remoulade. Fransk og remoulade? Ja, det er min yndlings. Jeg har aldrig hørt nogen spise. Det er så lækkert. Er det? Ja, det skal du prøve. Bare nyd lidt. Var det ikke den der, hvor der var lys i siden? Jo, den havde jeg også brugt. Bois har købt det her i lille version, og det er ikke nemt. Vi har stået derinde, mig og Julie stod der en time. Ja, mindst. Og der kom en tryllekunstner hjælp os. Der kom to illusionister hjælp os. Og hele den ene, de prøvede selv. De prøvede selv, de stod selv og bare blev sygt frustreret. Så skal du virkelig løse. Ja, det er det. Ja, det skal du. Ja. Hej, og velkommen til den her video. Status er, vi har lige været på Museum of Illusion. Ja. Jeg synes, det var godt, fordi at der var fri bar. Og jeg vil sige, besøg det, men der er ikke fri bar, når I kommer. Men besøg det, for det er også en sjov oplevelse. Jeg giver det 8 ud af 10. Det er Julius. Han tager billeder også, mens vi filmer os. Ja, det tror jeg faktisk også lige, jeg vil gøre. Ej, det blev kæft, godt. Det blev godt, mand. Se. Okay, slap af, det er godt. Det er fandme et godt kamera, det her også. Jeg har jo sådan en A65. Jeg kan se mig selv, mens jeg filmer. Vidste I godt det, mener? Har en anden forklaret jer, at man kan det. Men det var status. Jeg tror, vi har sagt alt. Du var skidegod. Jeg var faktisk inspireret af dig, for jeg overvejede selv at begynde at vlogge. Det synes jeg, du skal. Det vil han være god til, er det ikke rigtigt? Det var en smag på Jonas og Victorias nye single, der snart kommer, der hedder Lizzie og Kiss Remix. Som I kan fornemme, så er vi ude. Hvis jeg skal give jer alle sammen råd derude, alle jer unge mennesker, så vil det jo altid være. Lyt til jeres mor og far. Lyt til jeres mor og far. De ved bedst. Jeg har lige lavet et helt klip, hvor den ikke har filmet. Sådan noget er røvirriterende. Men jeg er lige gået ind i baren med Ralle. Jeg skal lige over betale nu, med mindre I vil give. Det tror jeg gerne, I vil. Vi er lige ind i baren, og ellers så sidder vi bare og hygger udenfor. Det er skideskønt, og det er sådan ret sommeraftenagtigt. Og det er noget for mig. Så kan man altså mærke, at det er på vej. Jeg tror, vi skal
noget at drikke måske. Nej, det er ikke synd. Hvad skal du synge? Vi kan synge en sammen. Ja, det vil jeg skide gerne. Det vil jeg også gerne. Det vil jeg også gerne. Vi er på Sam's Bar. Sam's Bar. Sam's Bar. Der er karaoke herinde. Så er vi på. Er der nogen, der skal stoppe til ham? Ja. Ej, det er så hyggeligt. Godmorgen igen. Det er blevet dagen efter, og klokken den er 6:15. Og nu er det godmorgen Danmark-tid. Vi skal gå om et kvarter, og jeg er lige i gang med at lave en lille kop kaffe, som vi kan dele. Fordi jeg tror ikke, vi kan nå andet end det her. Så nu vil jeg lave den. Noget, jeg lige kan sige, det er, at det var sindssygt hyggeligt i går. Wow, det var en god aften. Og jeg føler, at vi var hjemme i okay tid. Klokken var sådan noget omkring midnat. Og jeg er ret spændt på at se, hvordan godmorgen Danmark foregår. Det må jeg bare sige. Jeg mangler mælk. Nu vil jeg lige hurtigt gøre mig lidt klar, så jeg ikke ligner en, der lige er vågnet. Og afsted med os. Oh. Hej. Er du klar? I'm ready to godmorgen Danmark. Det er altså tidligt, det her. God morgen, det er først på dagen, og det gør ikke noget, fordi jeg er på vej i Tivoli, fordi jeg skal i Godmorgen Danmark og snakke om EU. Jeg har aldrig været i Tivoli på det her tidspunkt. Føler du dig egentlig hjemme her? Ej, lækkert. Mm. Så er der lige morgenmad. Skål, vi har lige fået den her lille filter. Jeg tror, at du må komme mere op, så skal du også ud i siden. Spændende. Mm. Ej, hvor lækkert. Guf, at de lige har sådan noget på lager. Er du ready? Ja. I hovedet. Mm. Det er vildt, når vi lige skulle tale om EU på det her tidspunkt. Ja. Nå, kan den være her? Nå, den er tunge. Ja, den er virkelig tunge. Er det dig også? Nej, det er Louise. Nå, det er Louise. Ja. Så. Nej, det er faktisk ikke sige, at jeg har puttet ingefær i. Den smager godt. Det er så sjovt, det her. Men det smager ikke af snaps. Det er meget mindre i virkeligheden, det her studie. Men det er funny. Showet er slut, har jeg lyst til at sige. Nu har jeg lige sat mig udenfor for at vente, for jeg havde det så varmt med den her strikstrøje, jeg har på indenunder. Men jeg er lidt ked af, at jeg ikke måtte filme noget under optagelserne. Det havde jeg virkelig lyst til, men det kunne jeg ikke, fordi jeg fik at vide, at det måtte jeg ikke. Nu sidder jeg lige og venter på Ralle, og alt i alt, så har det faktisk været en meget sjov oplevelse, fordi at det er jo altid grineren at se sådan noget, hvordan det ser ud i virkeligheden, og han lever i det. Han bor i det studie. Hej. Det var sjovt at opleve. Ja. Ikke det? Man tror, det er større, ligesom vildt med dans. Ja, det er virkelig småt. Vi har lige sat os på Espresso House, lige for at få en lille scone og noget kaffe. Og Ralle, han er lige nær hen vores kaffe, fordi han er en darling. Der er virkelig mange mennesker her, der går. Yes. Overvej, hvor stor den her latte er. Jeg skal bare have noget kaffe. Nu vil jeg afslutte den her vlog, fordi nu tror jeg også, den er blevet lang nok. Tror jeg også. Den wow, den kommer til at bruge milliarder på klip. Ja. Skål, og tak fordi I så med i den her vlog. Og hvis I nåede hertil... Skål. Skål. Hvis I nåede hertil, så gå ned og skriv... Godmorgen Danmark. Hej hej. Hej hej.